Jeg hedder Jonathan. Projekt 10, det er hvor man ikke bare laver det faglige, det gør man, det faglige ind over det, men man laver sådan større projekter, det kan være podcasts, eller hvor man går ud og interviewer folk og kommer med statistikker omkring, hvor mange synes det er en god idé, at global opvarmning er der eller ej, for eksempel, ikke? Eller hvor mange der kan lide iste, eller hvad end det nu er, ikke? Ja. Jeg har valgt Petit, fordi at, fællesskabet, det var for først og fremmest fedt, men også fordi at det var noget andet end normalt i 10. klasse, fordi jeg havde kraftet med fået nok en 9. klasse, og hvis jeg skulle tage en 10. klasse, så ville det bare være endnu værre. Men også fordi jeg også skal til eksamener og sådan noget i 10. klasse, så valgte jeg projekt 10, fordi det skal jeg ikke. Det er lidt mere eksotisk, man får lov til at gøre nogle andre ting og sådan noget. Det er lidt mere fedt, du ved, altså. Ja. Elsker du også iste? Ja, det gør jeg da. Det smager rigtig godt. Hvad er din yndlingsiste? Det er den med ferskensmag. Jeg kan rigtig godt lide den. Den med citron er faktisk heller ikke dårlig. Nej. Hvis jeg selv skulle sige det, ikke? Den smager faktisk meget godt, men jeg kan bedst lide den med ferskensmag, du ved. Altså. Nej, men ved du hvad? Jeg hedder Frida, og jeg har Petit. Jeg valgte Petit, fordi jeg synes, at det lød rigtig, rigtig spændende, at vi laver de her projekter, i stedet for bare at sidde og have almindelige timer. Og så det er mig, der har været iste. Nej, virkelig? Ja, det er fucking sejt. Ej, bror. Det var lidt koldt, ikke? I det varme vand, Ja. så var det lidt koldt, men Ja. det duftede faktisk ret godt sammen med shampooen. Jeg skulle bare lige vaske ansigtet, ikke? Men altså, ellers så var det faktisk meget fedt. Altså, du burde virkelig prøve det en gang. Det er virkelig sjovt. Ja, 100 bror. 100. Altså, 100. Det skal jeg nok. men helst den fra Netto. Og hvad synes du om Jonathan? Jeg synes, han er en sød gut. Han har måske lidt autisme, og han er fucking irriterende, når han snakker om sit iste. Ja, det er nok det, jeg synes, Jonathan. Han gerne lidt lade mig være i fred efterhånden. Hans iste. Ham og hans fucking iste. Ja, jeg elsker ham. Og den er bedre, ikke? Altså, den smager. Den er 1000 gange bedre. Virkelig, jeg siger det. Det er uge, den er god. Ja, Så. faktisk, det er bare dejligt. Nemlig. Smager bare godt. Altså, den med fersken er god. Ja. Men den med citron, den er heller ikke dårlig. Ja. Så er også juice, men iste er bedre. Ja, fucking irriterende, når han snakker om sit iste. Ja. Det smager bare så godt. Så ægte af lækker ferskenfrugt. Det er bare det bedste, seriøst. Jeg hedder Oscar. Jeg valgte Petit, fordi at jeg gerne vil sådan prøve at komme ud i livet. Og prøve lidt selv at stå for sine afleveringer. Og selv for sine opgaver. Og kunne faktisk heller ikke overgøre at få karakter mere. Det var også et bonus, at man lige slap for alle eksamenerne. Og ja, det var nok derfor, jeg valgte Petit. Ja. Hvad synes du så om Frida og Oscar? Jamen, jeg synes, de er helvede fede, mand. Vi klikker så godt sammen, I ved. Altså, vi snakker bare om alt. De er mine bedste fucking venner. Ja. Hvad synes du om Jonathan? Jeg synes, han er fucking irriterende. Jeg kan ikke snakke om andet end iste. I hele fucking mærken. Jeg sværger. Altså, hver gang det er, at de spørger ind til noget iste eller noget, jamen, så giver jeg dem altid iste. Eller hvis de siger, at det er, at jeg skal tie stille, så siger jeg undskyld, så tager jeg en tår iste, og så går det sgu hele tiden. Det Ja, fucking irriterende, når han snakker om sit iste. jeg elsker dem bare. De er fucking fede at være sammen med, og vi er bare bedste venner. Måske bare, hvad tror du, de synes om dig? Jeg tror, de synes, at jeg er deres og det er nemlig lidt sjovt, fordi at dengang jeg havde langt hår, der blev jeg kaldt for Gud. Nu har jeg selvfølgelig aldrig set Gud, men det er selvfølgelig hold kæft, hvor er det sjovt, man. Jeg svæver. Men jeg tror, de tager mig som deres Gud. Fordi at jeg bare er sej. Jeg drikker så meget iste, og jeg får ikke sygdom af det.